tror jeg altså, den filmer dig op nu. Er I klar, drenge? Hvad med dig, Kasper? Du er klar? Du skulle lige vinke til... Hvad så? Har det været hårdt? Nej. Nej. Okay. Jamen så. Så kører vi. Det ser godt ud, det der, drenge. Er det sjovt, Kasper? Du vil gerne den vej? Okay. Hvor sejt, Kasper. Hvor fedt. Det var skæg. Fedt. Ja, det er vildt flot. Sindssygt flot, hva'? Du har fuldstændig kontrol på det der ski der. Hup det. Hun har lige givet dig nogle tricks ind der. Det er den vej. Det er vildt flot, det der.
skal ned igennem porten der? Ja. Okay. Kæft, der er der sket noget her i eftermiddags. Det må jeg nok sige. Og han skal lige se, om der er plads. Hvem kører med? Kører først? Nej. Skal jeg det? Ja, jeg kan godt Martin. Det Martin. Vi skal jo også ned i dag. Jeg kører først. Kører du først? Det er ikke godt. Sådan. Lidt mere end det. Cirka. Vi skal ned der, så rundt her, og så... Ja, du skal ind i røde. Er det okay? Ja, det skal fint nok. Kører vi. Ja, det er bare godt. Hammer til den der. Altså. Sejt, Kasper. Kæft, det ser godt ud, mand. Okay. Vi skal lige have...
på. Styr på din far, tror jeg. Men det er et skidt sted, vi står. Det er så smalt, og så står vi lige og fylder. Vi skal bare køre længere ned. Godt, vi kan tage den en gang til. Hvad siger du, Kasper? Hva? Ja. Hvis I har lyst, så er jeg, klar. Hva? Altså, hvis I har lyst, så er jeg klar. Det gør det gerne. Ja, ja. Skal vi bare styr på din far. Han skal vi nok ikke have en tur til. Men det er den her, ikke? Hva? Ja. Oh. Okay. Vi er kommet ned her.